opgør, hvor københavnerne gerne ville vaske nederlaget fra sidste sæson. Altså, og det blev også et FCK-mandskab, der producerede flest chancer, og de kom også til at score det første mål, og hvem andre end Andreas Cornelius skulle få den signatur på sig, stiger op her imellem Alexander Juhl og Steffen Kilstrup, der i dag spillede i Horsens centerforsvar, og hætter flot bolden modsat ind til sit 10. Superliga-mål i denne sæson. Lynhurtig modsvar fra Horsens, der indimellem var farlige, dog ikke lige så ofte som FC København. Her er det ikke desto mindre Jude Nwogo, som man har hentet i Midtjylland, der scorer sit første Superliga-mål for Horsens. Og 1-1 kommer godt i bagområdet efter afslutningen fra Drachmann. Mere Cornelius, mere FC København. Helt inden omkring det lille felt. Fremragende sparkefinte, som vi også så fra ham i sidste weekend. Men lige så fremragende Steffen Kilstrup ind på stregen og redder sparket med øreskulderregionen. Her er det ellers tæt på at blive 2-1 til FC København. Anden halvleg, stadig gæsterne farligst. Stadig med Cornelius i afslutterens rolle. Opstanderen redder for Frederik Grønov. Men også hjemmeholdet havde muligheder i anden halvleg. Fagerberg var tilbage i startopstillingen. Han spillede i de første 75 minutter, efter han har været ude med en skade, og han gjorde det godt. Ligeledes hederligt gjorde Lasse Kryger det her, der her er tæt på. God first-timer fra højre kanten, Lasse Kryger. Han var også tilbage efter en pause. Kampens sidste mulighed indskiftede Rui Gislason lidt for lige på Frederik Grønov. En kamp, som FCK havde overvægt i, og det ender altså 1-1.